Dette er historien om da Jesus blev født i klubben Holme Søndergaard. En gang for længe siden var der en mægtig kejser, der regerede over hele klubben. En dag indkaldte kejseren til en stor folketælling. Mit folk skal tælles, sagde kejseren. Også Josef og Maria skulle gå mod klubben, for de var en del af klubben. Så Josef og Maria måtte drage mod klubben i den kolde vintersne. Maria var højgravid og kunne føde, hvornår det skulle være. Endelig nåede de klubben, efter en lang rejse. Men i døren blev de mødt af en ubehagelig klubbestyrer. Alt er optaget, sagde han. Vi har nemlig sleepover. Men klubbestyreren lød alligevel parret komme ind, da han så, at Maria var gravid. I kan sove her i Krea, sagde han surt. Og her blev Jesus barnet født. Ikke langt derfra stod 2 fodboldspillere og spillede sammen. Pludselig træder 2 smukke engle hen til dem og fortæller dem, at i nat er Guds søn blevet født. I skal rejse mod klubben, hvor I skal fortælle dette til Maria og Josef. Så fodboldspillerne drog afsted mod Krea. Blev de mødt af den lille familie. Du har født Guds søn, sagde den ene fodboldspiller til Maria. To vismænd kommer kørende på deres mooncars. Den lede stjerne står klart på himlen. Se, råber den ene. Vi må straks følge denne stjerne. Den vil føre os til Guds søn, Messias. Så vismændene drog mod klubben. See